Sektor. Skud ud til Pull Up TV. Pull Up. Jo. Reaktion. Ja. Jo. Vi vendte en beef, der var internt til at ville være endnu værre mod hinanden, det er sært. Men på den anden side er det heller ikke svært at battle en mand, der ikke ved, hvem man er. Fuck vinder hver, for vi vinder hver gang. Vi stiller op til at blot, så hvad vil du være? Vil du være kendt? Vil du virkelig vinde den her? Giv op, det sker ikke nogensinde det der. Vi tog kampen op, selvom mange blot havde sagt til os, det var spild af tid. For vi ville vide, om du virkelig var så wack, og det var præcis det, vi fik at vide. Okay homie, det er fint at skride. Har man ikke noget at sige, må man vide til side. Ja, din beats var fed, men hvad har du ellers en wack? Acapella får du tit at vide, at du er wack. Du har stoppet med at rap, og droppe dit kommende track. Ja, fuck hvor du plat. Vi laver en storm, der er enorm. Kan du holde dig fast? Vi er på vej mod toppen af dans. Rhyme, spørger du om os og plads? Nej, vi ligger det blot til tilpas. Tight, vi ligger det nok for det kaldes tight. Hvis det nu er, I ikke kender ham, er det lige meget, han kommer ikke længere frem. Han bliver sikkert dog på den næste sang. Glem det nu bare, jeg har ventet i lang tid, uden han nogensinde kom med noget, der har overgået sektor. Så vi sender for ham. Ja, vi sender for ham. I tid ved det snakker ud til nationen. Men mand, der ikke har flere skud i pistolen, kunne ikke holde sig fast og måtte slutte fra skolen. Nu har han ikke mere krudt i kanonen. Hvad skal han gøre? Hvor vil han hen? Slår han igen, når han går med sin sling? Men det er hårdt, han må kæmpe. Når han derhen? Nej, for han er ikke så hård på sin ting. Prøver, men må træde forsigtigt. Stille og roligt, glemmer alt, der er vigtigt. Kommer det til dig, er koldt som sne. Producerer din beats, må du holde dig til. For hvem har sagt, du er for fed? Der er mange, der ved, at din rap kun trækker dig ned. Stiller du op, går det bum bum bang. Hvis du vil noget, går det bum bum bang. Ikke noget til mit rang. Spiller det så dårligt, jeg må råbe af ham. Siger vi wack, ved ikke til hvad du appellerer. Men alle ved godt, at de wack MC'er. Det er så også, når du selv er så god. Det kan jeg bedømme på. Endelig til lån, nu er det sektor på tronen. Hente min generation, de vil sende til det næste pistol. Kommer hen og vil tjekke mikrofonen. Men få dig talent, før du sender for nogen overhovedet ikke så god. Så bare vend om, hvis du troede, du var cool.